Nu vil vi lige prøve at se befolkningen hernede i Tønder, om de hovedet er klar over, hvor meget man får med i en komplet aftale ved Jørgen Hansen Biler. Der var sgu egentlig ret mange ude af dem. Det er i hvert fald komplet. Vi skal simpelthen køre til Jylland for at købe bil. Få den fede Kia Stonic Attraction med vores populære kompletløsning til kun 2.769 kr. Per måned. Inklusiv forsikring, afdrag, service, vejhjælp og bilvask. Nu tilbydes også serviceaftale helt op til 8 år kun hos Jørgen Hansen Biler.